Morgen, folkens. Middag, må jeg nok ellers sige. Dagens projekt. En kørsel. Ikke noget, jeg ser frem til, men vi har et lille problem med, at vi fylder for meget i indkørslen. Ja, og så kommer jeg så også til at købe en ny bil. Ny, brugt. Men det er det der. Det pløjer vi altid op. Eller fruen gør. Så det var planen. Der skulle fyldes nogle granitskæver på det lort der. Ej, vi må ikke bande. Det må vi. Vi skal tale pænt, som min bonussøn siger. Så. Ja. Hoppel op. Og bimmelim. Jeg tænkte bare, at jeg kunne gå og sætte den lidt i stand. En gammel dame. En gammel E46. Touring. Dejlig vogn. Ikke at jeg ikke kan lide den der. Men den er sgu meget fin. Nå, men det var ikke biler, det skulle handle om. Det skulle handle om det der mudder, slask. Så lige dømte 5 minutters pause. Så men er vi faktisk nået ret langt. Eller næsten. Det er sgu da meget godt, er det ikke? Til at starte med. Det synes jeg. Men der er sgu granitskæver ned under græsset. Så det er lidt hårdt. Men sådan det. Sådan det. Det bliver fandme godt. Og en hel trillbørfuld. Så men lige 5 minutters pause. Så kører vi igen. Så tror jeg da nok lige, vi næsten vil færdig. Prøv lige at se. Det er sgu meget godt, ikke? Der er ikke meget, der skal på, men så lige en gang regn, så kommer alt det der væk. Bare jord. Bimø. Tror, det bliver BMW, vi skal hente granitskæver med. Oppen, den er alt for sænket til det. Det går ikke. Så ved du hvad? Lad os smutte i hjem og fix. Det gør vi. Lad os så komme afsted. SD. Det bliver lidt alle blæs på. Jeg synes det er varmt. Så kører vi sgu til hjem og fix. Vi kan få noget granitskæver. Jeg ved ikke, om I har det på samme måde, men corona-halløjsa, det er altså alle vores corona-projekter, de tager lidt overhånd en gang imellem. Sidste gang med vores kartoffelbed. Der er stadigvæk natfrost, så vi kan stadigvæk ikke putte noget i jorden. Så. Man får lavet noget mere, end man plejer. Det er dejligt. Ja, må hellere lægge kameraet. Må ikke lave alt muligt og køre bil i jer. Ses om lidt. Så er vi sgu hjem igen. Med granitskæver. Det bliver dejligt. Lad os kigge på det. Tada! Så er det bare i gang.
Det skulle godt være, at vi kommer til at mangle enkel. Det skal nok blive godt. Pis. Ej, det er jo ikke fordi, jeg er langt ned til hjem og fikse, men... Lige til det sidste her. I skal godt se det. Det bliver noget juks. Vi skal også nå at lave igen i morgen, ja. Så... Vi ser, hvad vi finder på.